Spørgsmålet er, hvem vinder? Det gør hunden. Ja, det ved jeg ikke. Det må være frygteligt, men den er vel på vej ud i vandet. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan høre, at hannerne siger også lyde. Jamen, hun siger ikke noget, tror jeg. Nej. Og så var der en han, den var blevet træt af lejen. Men lægger hun æg, og så er de parat til at komme sæden henover, eller hvad søren gør de? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål. Det må vi jo få undersøgt. Ja, jeg tænker, så nu sidder man og uvidende. Men de holder virkelig fast på den. Der er kamp her om foråret. Ja.